Velkommen til dag 2 i regnskoven. Lige nu der befinder jeg mig i Sydamerika, i Ecuador. Der har jeg sovet siden i går, og det var virkelig, virkelig, virkelig angstprovokerende, fordi vi sover bare i en lille hytte her. Der er rigtig mange farlige dyr, der kan slå os ihjel herude, og der er rigtig mange lyde og alt sådan noget, og vi lever meget primitivt. Og jeg er på ingen måde naturmenneske. Men det er jeg altså de her dage, hvor jeg skal sove herude. Jeg vågnede ved en trætiden, og så kunne jeg bare ikke falde i søvn igen. Jeg følte bare, at der var en jaguar på vejen og æde mig. Og nu får jeg lyst til at kigge rundt for at se, om der er en jaguar. Det håber jeg selvfølgelig ikke, der er. Men de er herude, og de kan slå mennesker ihjel og sådan noget, så jeg har lidt nøje på. Men i dag der skal vi ud og se et vandfald, og vi skal kigge på nogle dyr, som vi var ude at fange. I går da vi var på slangejagt og sådan noget forskelligt noget. Så det bliver rigtig spændende. Vi skal bare i gang med dagen. Så velkommen til dag 2 her i Ecuador. Ja. Når vi er herude, så har vi ikke så mega pænt tøj på. Så det vil simpelthen sige, at det hedder gummistøvler. Og sådan nogle lange sokker, der går herop til. Det kan jeg ikke lige vise jer nu. Og så har jeg bukser på, som er mega beskidte. Det var også dem, jeg havde på i går. Fordi vi skal åbenbart have de samme par bukser på, fordi de bliver alligevel mega beskidte. Og så har jeg bare en slidt t-shirt på. Og så har jeg senere taget nok sådan en min fars gamle fisker skjorte på. Og den kan Johanne rigtig godt lide for den mig. Den er så flot. Den er nemlig rigtig, rigtig den flot. Den er både for stor og grim. Lige præcis. På en og samme tid. Lige præcis. Undskyld far, men den er grim. Den er bare praktisk, undskyld, tror jeg. Undskyld Rasmus far. Ja. Og jeg ligner faktisk... Ej, der kravler myre på dit ben nu. Ej, Rasmus. Ej. Hvorhen? Med din sko der. Op for sat. Og så har jeg mega fedtet hår. Det er derfor, jeg kan skætte på. For jeg kan overhovedet ikke sætte det, for vi har ikke været i bad endnu. Det er ret ulækkert. Det er faktisk rigtig ulækkert. Det er pisseklamt. Ja. Men sådan er det. Ja. Vi skal bare i gang og være glade. Og jeg ligner lidt en, der kommer ud fra kostallen. Så er der mad. Ris og kylling. Nej, ris og kød. Oksekød. Smager det godt? Smager dejligt. Hvor er det godt? Yes, og du brænder dig, eller hvad laver du? Nej, der er noget, der bed mig i dag. Ah, sådan det er det jo. Tror, det er en slange. Ja, det tror jeg også. Bare en lille. Ja. I går, da vi var på slangejagt, der gik mig og Johanne tidligt hjem. Men til gengæld, så fortsatte Asser. Selvfølgelig. Og hvad har du fundet? Jeg har fundet en lille lækker tværvligoan. Tværvligoan? Ja, og hvad er det, du plejer at kalde den? Gekko. Jeg skal prøve med at sige det, Rasmus, så skal du slå i. Ja. Ja, sådan er det. Jeg vidste det. Se, hvor en lækker lille bandit her. Den er stadig grøn. Gud, den er flot. Ej, hvor den er smuk, smuk, smuk. Nej, hvor er den flot. Den er cute. Ja, der er den godt. Må jeg røre den? Ja. Det ligner, at den er lavet af sådan... Jeg ved det ikke. Ej! Ej, undskyld. Da. Nej, hvor er bider den flot. Ikke? Den kan godt bide, men gør det ikke nødvendigvis. Ej, hvor er den sød. Ja, den er faktisk ret sød. Den får I nogle nærbilleder af. Det er træls, men ja. Vi er jo i en regnskov. Hvad kan man forvente? Jeg ved det ikke. Hvis det her, det ikke er regnskov, så ved jeg virkelig ikke, hvad det er. Og jeg føler mig som en druknet mus. Og det, ja, det regner helt vildt. Vi er ude at gå, vi skal ud til et vandfald. Vi er kommet frem til et lille, fæsent vandfald. Vi skal videre til et større lige om lidt. Og der er virkelig meget larm hernede. Og jeg har altså aldrig nogensinde prøvet noget lignende, som da vi skulle ned her. Det var fuldstændig vanvittigt. Var det ikke vanvittigt? Det var sindssygt. Det var fuldstændig. Ja, det troede jeg også lidt. Så ja, det var, det var lidt crazy. Og vi er fuldstændig drivvåde. Men sådan er det.
så er vi kommet tilbage til hytten. Mega dejligt. Vi har været ude hele dagen. Jeg tror klokken er ved at være 5 eller... Hvad er det? Det er den der klokken 6 i kæden. Er det... What? En cikade, der siger den lyd, der. Jeg ved ikke, om I kan høre det, hvis jeg stiller mig sådan her. Det er ret nøjeren. Jeg troede, det var en jaguar. Jeg frygter sygt meget jaguar. Nå, vi har været ude et par timer. Klokken er ved at være 5 om eftermiddagen nu, og jeg har været i bad nede i vandfaldet. Mega rart, og jeg tænker, vi lige går ind og ser, hvad Johanne og Asser laver. Asser, han kigger på fotofælde. Fotofælde? Ja, men der er gået noget andet i end skovens vilddyr. Du kan se, der kommer der simpelthen, ja. Han går rundt med et gevær, og han er simpelthen helt tydelig på jagt sammen med de andre hernede. Og Darwin fortæller, at der faktisk har været temmelige... Ja, der er nemlig en stor gruppe mennesker derinde. Og det er rent faktisk, fortæller Darwin, en kolumbiansk... hvad der svarer til en mafia, basalt set. Altså okay. En gruppe kolumbianer, som bevidst kommer herned med det formål at jage efter det, vi kalder for bushmeat. Det vil altså sige kød fra skovens dyr. Ja. Og det er jo et kæmpe stort problem selvfølgelig for os. Dels fordi, at de skyder vores dyr, men også fordi, det er ikke ret nemt at få dem til at forsvinde. Skovvagterne er jo i den her ende her af reservatet normalt, men det vi arbejder på lige pt, det er at få lavet en hytte i den modsatte ende også, og så de begynder at bo mere dernede. Okay. Her er de igen. Nå, der var en, der var ved at falde, kunne jeg sige. Ja. Nå, det var ikke så godt med de der krybskytter der. Det er faktisk noget rigtig lort. Jeg går bare og lyser mig selv ind i hovedet, fordi jeg skal på toilettet. Wow! Det er virkelig svært at gå. Jeg skal på... I kan ikke se mig. Jeg skal på toilettet. Jeg tør ikke... Jeg skal lige lyse rundt og se, om der er noget. Okay, tror jeg ikke der. Håber jeg ikke der. Ej, hvor er det klamt. Sådan der. Jeg skal lige det spejlvendt. Det er ulækkert. Men jeg får ikke lige lov til at se, at jeg er på toilettet. Sådan der. Så er man lige på toilet. Og jeg ved ikke helt, hvad vi skal faktisk. Vi skal snart have med aftensmad, tror jeg. Og ja, så skal der ikke ske så meget i dag, tror jeg. Andet end Asser, han skal på slangejagt senere. Skal du på slangejagt, Johanne? Jeg ved det ikke helt. Nej, jeg skal ikke, tror jeg. Jeg tør simpelthen ikke. Eller, jeg har ikke lyst mere i dag i hvert fald. Nu synes jeg lige mig selv i hovedet igen. Jeg tror, jeg bliver hjemme i trygge rammer. Eller, jeg ved ikke, hvor trygt det er det her. Men altså, i tryggere rammer. Så har vi fået lidt aftensmad. Jeg sidder og redigerer lidt af dagens vlog. Og Johanne, hun står og drikker kaffe. Der er mad. Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om det her mad. Men jeg ved ikke, er du begejstret? Jeg har det sådan lidt blandet, altså. Men det er noget med rødbeder og linser. Så meget kan jeg da se. Så jeg og linser også? Ja, det er linser. Nå, jeg troede, det var bønner. Linser. Det er lidt det samme, men det er linser. Jeg kan lide det ris. Ris. Ja, okay. Nå, ja. Bestik. Det er lækkert nok. Vi skal ikke klage. Nej. Vi har det hyggeligt. Det er jungle food. Det er dejligt. Mm. De andre sidder nede i dernede, hvor der er lys. Ja, vi kan ikke se det. Nu er jeg gået i seng, og udenfor, der er der virkelig, virkelig, virkelig mange lyde. Mange fremmede lyde, og ja, man kan bare høre dyr konstant. Og det er egentlig bare, ja, som I ved, jaguaren, jeg frygter. Jeg ligger selvfølgelig i myggenet, så jeg frygter ikke så meget andet end jaguaren, fordi den kan komme ind til mig. Men ja, jeg må prøve at tage nogle høretelefoner på, og så se, om jeg ikke kan sove. Men det er virkelig, virkelig, virkelig angstprovokerende. Og jeg er ret bange, faktisk, men... Det skal nok gå. Der er sket rigtig mange spændende ting i dag. Det var en hård tur, men sjov. Det var en kæmpe oplevelse at se det her vandfald. Og jeg vil sige tak for, at I så med. Jeg håber, I vil se med igen i morgen. Og hvis ikke I har set vloggen fra i går, så hop ind og tjek den ud. Der ligger et link i beskrivelsen. Og ja, så vil jeg bare have det godt. Smid et like, abonner og skriv en kommentar. Så bliver jeg rigtig glad, og så kan det være, at jeg svarer, fordi jeg plejer at læse alle kommentarer på mine videoer. Så tak for at se med. Vi ses forhåbentlig i morgen.